Ja, vil den her introduktionsfilm forklare nogle af den idé, der ligger bag det computer-aided design, altså hvorledes pragmatisk software kan hjælpe i en design- eller formgivningsproces. Og så vil jeg også vise nogle af de hjemmesider, hvor I der er inspiration, og hvor programmet kan hentes, og hvor der er hjælp at hente, hvis man går fast i noget. Men hvis vi starter med at snakke omkring pragmatisk design, så siger vi, at vi har en byggegrund her, der er opbygget som en S-form. Og vi har så de parametre, for eksempel, der hedder sol ind fra syd, vi har vind ind fra venstre en gang imellem, og vi har en udsigt ud over en fjord, hvis vi siger her. Den her, der skal vi så sige, at der har vi en byggegrund af bestående af forskellige lejligheder eller boliger heroppe af. Og dem vil vi gerne have formgivet ud fra et bæredygtigt princip. Det vil sige, altså den nemmeste måde, vi vil sige, at vi har bare en lige byggegrund, og så laver vi dem alle sammen helt ens. Men vi vil gerne have dem alle sammen. Vi vil gerne have lagt dem på den her kurve, og vi vil gerne have dem alle sammen optimeret i forhold til de her tre parametre. Og hvis vi opskriver de tre parametre, så siger vi sol, vind og udsigt. Og vi så ser på vores lejlighedsklods. Så det handler om, det kan vi sige, jamen, hvordan og hvorledes spiller sol ind på vores klods, hvordan spiller vind ind, og hvordan spiller udsigten ind. Fordi man kan sige, at alt efter hvorledes vi er placeret på den her kurve, så har de her forskellige betydninger. Så hvis vi nu ser på den, der er placeret mod syd, jamen den er afhængig af, at den skal måske have færre vinduer mod syd, eller så for overophedning, og den skal måske stikke lidt længere ud, altså vi vil sige, at vi forlænger den lidt. Og det skal måske have lidt indhagt ind, således at de kan få udsigten hernede af mod vest. Så det vil sige, at vi har parametrene her, og så skal vi definere, hvordan og hvorledes de her de skal spille ind på vores byggeri. Og det vil sige, at det vi gør det nemmere, det er, at i stedet for at vi siger, jamen vi laver alle de her huse op af en efter en, og så kører vi dem ned, og vi laver en analyse af dem. Så her, der er vores analyse, det er faktisk den, der kommer ind allerede her, og siger, jamen, hvordan og hvorledes skal vores hus reagere i forhold til sol, vind og udsigt, ud fra nogle af de formler, vi arbejder med inden for arkitektur. Og det vil sige, jamen, når vi først opstiller de her, det vil sige, vi tegner ikke huset, vi opstiller blot reglerne på baggrund af vores forhold, hvad vi ved omkring sol, vind og udsigt, som er de opstillede parametre, og hvordan og hvorledes de så vil have indflydelse. Så når de her de er defineret, jamen, så tegner den selv, heropad. Og det samme projekt, kan man sige, det kan i og for sig blive kopieret til andre placeringer. Så det er sådan set, vi definerer reglerne bag byggeriet. Vi tegner ikke selve byggeriet. Det lader vi simpelthen parametrene sammenspille om. Den anden metode, jeg gerne vil forklare om, det er jo sådan en parametriske metode, vi snakker om her. Det evolutionære metode. Det vil sige, at i stedet for at vi sætter parametrene op, så starter vi simpelthen med at sige, at vi sætter vores forskellige huse op. Vi har et langt hus, og vi har et hus med en indhak, og vi har så vinduesplaceringer. Her hen her. Så ideen er, at vi tager dem her, så siger vi, at det er formen, eller det er formen, der skal være rektangel, hvad den måledes. Det er om, hvorledes indhakket skal være, hvor stort det skal være, det er det placering af vinduerne. Jamen så lader vi dem her, dem lader vi parre sig, så kalder man det, på for alle mulige forskellige måder, kryds og tværs. Og så på den måde, så får vi en mængde af møber. Ud fra de her møber, får vi en værdi. Den værdi skal så lægges op inden for det scenarie, der hedder sol, som vi har før, vind og udsigt. Det vil sige, i stedet for at definere, hvordan de skal reagere, jamen så lader vi den her blokken selv prøve sig selv af forskellige, og så testes de op med en overlevelsesværdi, som hænger sammen med, hvordan der vil ledes, så nu vender pilen om, hvordan der vil ledes de her reagerer, hvordan der vil ledes de her, de vil kunne passe ind i et scenarie byggende op af dem her. Det er den evolutionære metode, og det er de to grundlæggende metoder, jeg vil komme ind på, når vi begynder at snakke om, hvordan der vil ledes grasshopper kan bruges i jeres byprojekter. Den første side her.
Rhino er bygget op, er sådan set ikke ret meget med arkitektur at gøre nu her. Det blev bygget op til at tegne biler i sin tid, og det er rigtig stærkt, når det kommer til NURBS overflader. Og har problemer, så snart det bliver solid modellering. Ellers så er det et forholdsvis billigt program, og det har rigtig mange relaterede plugins, som kan findes på Rhinos Resources hjemmeside. Og der er mulige redigeringer til film og alt, hvad man har lyst til. Man skal lige være klar over, hvad man skal bruge, og hvad for nogle. Jeg vil også komme ind på nogle af dem her senere, og fortælle dig for nogle, der er værd at investere i, eller værd at downloade. En anden hjemmeside, der også er powered af Rhino, er den, der hedder Food for Rhino. Og det er, der kan man simpelthen bare søge, hvad man har behov for, og hvad for en platform man bruger til. Der kører man både på Rhino og kører på Grasshopper. Og man kan sige, Rhino plugins, de koster engang imellem lidt, og alle Grasshopper plugins er faktisk gratis, som det er nu. Så hvis vi går videre og begynder at snakke om Grasshopper. Så det der specielt ved Grasshopper, det er ikke et firma, der står bag. Det er sådan set en enkelt person, der har bygget det her program op. Det her parametriske program op, plugin til Rhino. Og det vil sige, det er et gratis program, og der er rigtig meget diskussion og udvikling inden i det, fordi det er et meget åbent software. Det vil sige, hvis vi går ind under en diskussion, jamen, så kan vi faktisk finde diskussion på nærmest alle de problemer, vi kommer ind i. De har rigtig gode tutorials og et galleri. Det jeg lige vil vise, det er også deres galleri, men det er inden for arkitekturprojekter. Hvordan nogle projekter, hvor Grasshopper er blevet benyttet ud fra et parametrisk opstillet modeller. Grasshopper er meget mere end blot arkitektur og formgivning. Det kan bruges til alle mulige måder. Det kan også blive brugt til industriel design, og det kan også blive brugt til produktion. Det vi ser her, det er jo, hvordan det kan blive brugt på alle mulige forskellige måder. Det kan I selv gå ind og se på, om der er nogen, I finder interesse i, og nogen, hvordan det kan. Og så er der en mængde debat om det bagefter. Den sidste ting, jeg vil vise, det er en anden måde, hvorpå man kan bruge Grasshopper. Det er igennem et plugin, der hedder Firefly. Er det muligt at linke Grasshopper over til en box, der hedder en Arduino-box, som kan styre mekaniske del og sensordel, således at man får et samspil mellem den fysiske verden, den digitale form, og hvordan man så kan spille tilbage til den fysiske verden igen. Der er en film her på nogle af de projekter, hvor det er blevet brugt, og det vil jeg også komme ind i senere, på hvordan det kan bruges. Ellers så, og jeg har en overlevelse næste gang, der vil jeg komme ind, der vi begynder at arbejde med Grasshopper, grundlæggende, hvordan vi bygger en parametrisk model op, menuerne og de forskellige komponenter, datastrøm og hvordan det vil ledes. Indtil videre, så er det tak for denne gang.